Et normalt køleanlæg består af 4 hovedkomponenter: en kompressor, en kondensator, udvidelsesventil og en fordamper. Kølemidlet kommer ind i kompressoren i tilstanden mættet damp. Den mættede damp komprimeres, hvilket medfører et højere tryk. Det resulterer i en højere temperatur. Den nu varme og komprimerede damp kaldes overophedet damp. Den overophedede damp kondenseres. Det sker ved, at den varme damp føres gennem en række rør i en kondensator, hvor det afkøles. Det er her, det cirkulerede kølemiddel afgiver varme fra systemet. Kølemidlet er nu flydende. Den kondenserede kølevæske er dernæst ført gennem en ekspansionsventil, hvor trykket sænkes brat. Trykreduktionen resulterer i en adiabatisk fordampning, og temperaturen af kølemidlet falder. Den nu kolde blanding er derefter ført gennem rør i fordamperen. En ventilator cirkulerer luften fra det rum, der ønskes afkølet, forbi fordamperen, hvor varmen optages i kølesystemet. Den varme luft fordamper den flydende del af kølevæsken. Luften afkøles og sænker temperaturen i kølerummet til den ønskede temperatur. For at fuldføre kølekredsløbet er kølemidlets dampe fra fordamperen igen en mættet damp og trækkes ind i kompressoren. Der må ikke komme væske i kompressoren, så det er vigtigt, at det kun er damp efter fordamperen. Så systemet reguleres ved, at en sensor undersøger, om der er væske i toppen af fordamperen. Ekspansionsventilen styres af den sensor.